Godmorgen til jer alle sammen. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Kommer vi til den her hele vilde powerful dag. Og er der nogen, der har nogle symptomer i kroppen, så er det virkelig med at lytte til dem, rumme dem, tage omsorg og des lignende. Når jeg kigger ud på min himmel her til morgen, så er den både fra det lidt mørkere lyseblå til det helt lyseblå til lyserød. Så det er helt fantastisk, og det er en helt smuk morgen, vi er i gang med her og nu. Her nu på den her fantastiske, smukke fuldmåne morgen. Prøv lige se, om jeg kan få lov til at gøre den her en anelse større. Det kunne jeg. Her på den her smukke morgen ved Master Livsakademiet og Sjælens Uendelige Lyskilde, altså MLA og SUL, gerne sige godmorgen, så vi kan få en god og ny start på dagen. Den her start, som er med til at optimere den bedst mulige opstart. Og det er jo, når vi ligger inde i vores seng og kan kigge på de her smukke farver allerede her på det her tidspunkt af morgenen, så er det jo, altså, det kan jo gerne give noget kærlighed i ens hjerte og få lov til at vågne op til sådan noget. Og sådan nogle morgener, dem skulle vi gerne altid have. At vi altid vågner op og giver os selv den her fornemmelse inde i vores system. Og når vi har det, så har vi også sat dagsordenen for dagen med positiv, med gladhed, med kærlighed og med lys og alt det her. Og når vi så står op og går ud til det, vi skal foretage os, så kan vi jo lige bremse op ved spejlet og lige smile til os selv, fordi smilet, det smitter. Og når du smiler til dig selv, så er det jo også, at du smitter til dig selv om, at du også må smile, og du gerne må bekræfte i dig selv, at du gør det endelig ret godt, og du faktisk kan gøre det, og du må gøre det, og du tør gøre det. Samtidig med, at du lige kan blinke til dig selv, for lige at bekræfte i dig selv om, at det her, det er altså noget, du gør, det er noget, du mener. Når du er på vej videre ude mod dit morgenbord, så husk lige dagbogen. Den her morgenbog til din tortiljakaffe, hvor du læser nyheder, hvor du ligesom skriver ned alt det her, du har oplevet i løbet af natten. Eller her, hvor du sidder og planlægger den her smukke dag, både med det bevidste, men også inviterer alt det ubevidste ind. Altså alt det her, som per automatik er noget, du gør, men du egentlig ikke er helt klar over det. Lige så snart du rammer spottet inde på noget af det her, du gør per automatik, så er det vigtigt at skrive det ned, og derfor er vigtigt, at du lige har den her dagbog ved siden af dig, så du lige kan få det skrevet ned. Fordi når du skriver det ned, så begynder det jo først at blive bevidst for dig. Det her at skrive, det betyder rigtig meget for vores bevidsthed. Fordi så er det, vi ligesom kan se, hvad er det, vi faktisk vil planlægge den her dag. Okay, der er noget, jeg gerne vil give slip på. Der er noget, som ikke tjener og gavner mig her i dag, og derved kan jeg måske bedre installere en pause, eller have et bedre fokus på det her, jeg spiser, eller det her, jeg drikker, eller have fokus på, at jeg gerne vil en tur i naturen, fordi det er så fantastisk at få al den her friske luft ned i ens system, ned i ens lunger og det lignende, så man virkelig bare kan mærke, man er til, man er i live, man er præcis alt det her, man skal være.
Og når alt det her sker, al den her selvværd og selvkærlighed kommer ind i vores beholder, så er der også alle de her lysende idéer, der kommer. De her lysende idéer, som er en del af dig. De her lysende idéer, som er en del til at farvesammensætte din dag. De her lysende idéer, som gør, at hver eneste dag, der starter du på et nyt maleri. Der er aldrig nogen malerier, der er ens, for der er ikke nogen dage, der er ens. Derfor er det vigtigt, at du tager dine valg, du bestemmer dine muligheder, og også derved, når der er, du finder måske ud af, at for at nå de her mål, at du er nødt til at tage nogle andre valg, andre muligheder, derved kan tilgive dig selv, og derved sætte dig selv fri for at gøre den nye mulige. Det er den her måde, du ligesom sætter de her brikker til, hvad der tjener og gavner dig allerbedst i dit liv. Og på den her smukke onsdag. Fordi her på den her smukke onsdag, nu kan vi næsten ikke se det her, det er jo hvad jeg lige skulle minimere den lidt. Så tror jeg, I kan komme til at se den sådan lidt her. Fordi her i dag, der har vi nemlig en rigtig, rigtig smuk og en rigtig meget powerful fuldmåne. Og den her fuldmåne, den er nemlig til at kalde dig hjem. Kalde dig hjem til alt det her, du tilhører. Og der kan altså godt være, at du bliver rusket lidt i grundvolden, at der er noget i dine skygger, noget i det her, du ikke kan være med. At jeg lige fortæller dig, at her mangler du faktisk stadigvæk lidt. Så derfor er det vigtigt, at du er inde i dig selv. Du kan mærke, hvad der er for noget, du gerne vil. Hvad det er, du forventer, og hvad er det, du har af mål. Fordi når der er, du har fokus på det, så kan du ligesom arbejde dig frem på den her måde. Fordi det er dig, der har valgt, og det er dig, der kan mærke ind i dig, hvad det er, du har behov for. Derfor tillad dig selv at være hjemme hos dig selv. Tillad dig selv at agere og arbejde inden for dig selv og ud, som er det vigtigste af det vigtigste. Det her, det er startskuddet, det er power, det er derfor, den er så kraftig, den her fuldmåne, fordi den er lige nøjagtigt så kraftig, at den gør dig forståelig, hvor vigtigt det er, at du er i din energibeholder, at du lytter til dine energisignaler, at du lytter til alt dit, også både det, der er dårligt, som det, der er godt, for at kunne skabe dine forandringer, dine transformationer og hvad der end måtte ske. Du har på dages tilløb her, inden det brager løs nytårsaften, og fuldmånen her, den vil hjælpe dig hele vejen ind igennem til det nye år. Den vil ikke slippe taget, før at det nye år starter, men så slipper den til gengæld også for, at du kan frit gå derind. Det er ligesom om, at Jomfru Maria eller en mor er til stede for ligesom at guide sit barn det rigtige vej. Så lytter du til din guidning, lytter du til din vejledning, eller hvad lytter du til? Ja, det er jo op til dig, men du guides kun til én ting, og det er spørgsmålet, om du lytter til den. Her har vi for onsdag den 27. Vi er ved at nå på slutningen af december måned, som er den her 3. måned, mastermåned, masterenergi.
Og det er jo virkelig det her, fuldmånen beder dig om at være den her indre kerne, du er, hvor du kan, og du må, og du tør, og du gør alt. Har du et issues med det, så har du ubalance i at være i dig. Som uge 52 kommer med, fordi at du er på din livsrejse. Og det er året her af et slutkapitel, så starter der snart et nyt kapitel på din livsrejse med nogle nye muligheder, med nogle nye tiltag, med en hel masse. Derfor er det vigtigt, at du kan være åben over for alt det her nye, der nu måtte ske på din vej, når du er på din livsrejse. Og den er du på, uanset om du vil være det eller ej. Du har også din Mars-energi, uanset om du vil være det eller ej. Fordi det er noget inde i din kerne, der er det her. Derfor er det vigtigt for dig at give slip, og som den 27. ligesom kommer med, at det her manifesterer den her rejse, du er henne. Ja, du siger ja tak til den her rejse. For i takt med, at du siger ja tak til den her rejse, så er der altså også nogle overbevisninger, nogle bekymringer, nogle begrænsninger, at der skal give slip på, fordi de er med til at fastholde dig i de gamle mønstre, de gamle ting i dit liv. Det hører til fortiden, og du er altså på vej imod fremtiden. Du er på vej på nye muligheder, nye forandringer, nye transformationer og nyt af rigtig mange ting. Så der sker rigtig meget for os alle sammen her nu. Men det handler om at give slip. Det handler om, at du har fået den her læring. Det handler om, at du er klar. Du er klar. Du har pakket kufferten. Du er gjort klar til at rejse videre. Og det er fuldstændig ok. Og nogen kan faktisk godt have den her fornemmelse om, at det kan ikke gå hurtigt nok og sådan noget. Og der vil jeg sige, tag det nu lige roligt. Fordi det kunne jo være, at der var et eller andet, du lige skulle huske at samle op på, inden året er helt slut. Og det kunne jo være et tilbageblik på år 23, om du har fået indfriet alle de mål her, du har sat dig der. Ligesom lave sådan et research på år 23. Gør op med alle de her ting, du ligesom har haft forventninger til år 23. Gør op med alt det her, de her mål, du har indfriet. Er de blevet indfriet optimeret, eller kunne det indfries bedre? Og det er sådan en lille evalueringsskema inde i dig selv, om alt det her, du har foretaget dig. For at hive af, om du vil give slip på det, eller om det er noget, der skal med ind i år 24, og du arbejder videre derinde. Det hele er op til dig. I tråden her bliver der lagt en lille YouTube-video på 20 minutter om at være i nuet. Den kunne måske være med til at lige gøre, at du får lyttet en smule mere på dig selv. Men uanset hvordan og hvorledes, så er vi jo færdige med julen. Nu sigter vi imod det nye år. Og det kan du også se, at det her billede, det har faktisk fået en helt anden form. Den har fået en helt anden billedformat her. Og sådan er det. Nu er julemanden rejst, så må vi jo finde på et andet billede. Og så sigter vi jo imod vores mål. Men uanset hvordan og hvorledes, så har vi fokus på kærligheden i den her måned, og det har vi altså også fokus på resten af måneden her. Og i dag har vi nummer 2 kortsæt, som virkelig handler om, at livet altså elsker dig. Hvis du ikke er klar over det, så er det virkelig her, at du bliver bekræftet i det. Det er et budskab, jeg tager til mig selv, og det kan være, at det resonerer til dig.
Det kan også være, at du tænker, det her det lyder som noget volapyk, det er ikke noget, jeg får noget af. Så skal du bare vide, at du har hørt på noget godt. Og det kunne jo faktisk være med et par dage eller i morgen, at det sagde dig noget alligevel. Uanset hvordan og hvorledes, så har du også muligheden for selv at købe et budskab, for at se, hvad der så kommer. Men det er op til dig. Det er ikke op til mig. Det er ikke op til nogen andre. Det er dig, der tager det her valg. Så her og nu prøver vi lige at se, om vi kan få lov til at vende det her billede. Og det kan godt være svært nogle gange at lige få lov til at få det her vendt. Og det kom nu. Jeg skal bare lige have løftet os en smule op her. Fordi når der I kommer lidt op i højden her, så kan I også se mig. Og det er jo som sagt det her kortsæt, I skal have fra her i dag. Så vi skal lige have set, hvad der er. Og der kommer netop med det her. Jeg ved, det er spejlvendt, men det kommer altså ned i tråden på den her video. At kærligheden er din lærer. Fordi i det her øjeblik, du befinder dig med din kærlighed, så er det også, du åbner dig op for alt det her indre visdom, du har. Den her indre visdom, som gerne vil fortælle dig en hel masse, fortælle dig, hvad der er, du går og står og tænker og gør, og en hel masse. Men det er også den her læring om at forstå, hvad du kan gøre over for andre. Den her måde, man ligesom kan give kærligheden til et andet menneske, uden at gå i pleaser eller offerrollen, uden at gå i de her gamle ting, man nu engang har været en del af. Her på den anden side står der, tænk på en, du holder meget af. Bed kærligheden om at vise dig, hvordan du gør, og jeres forhold dybere og mere kærligt. Så det her, hvis der er, at du har en anden, du måske har et problem med, eller faktisk en, du synes godt om, men faktisk gerne vil have et dybere kærligheds til, så er det jo det her lige at tage vedkommende ind i dit energifelt. Og det har ikke noget med, at du... Jeg skal lige have en tårdrik. Det har ikke noget med, at du tager vedkommensenergi, eller går ind i vedkommensenergi, at du inviterer bare den her energi af vedkommende ind, for ligesom at kunne mærke ind i dig selv, hvad er det, jeg har brug for at gøre anderledes, for at vedkommende kan synes om mig. Hvad er det, jeg pt. Lige nu måske gør forkert, eller hvad? Så der er den her kærlighedslæring, en proces inde i dig. Og man kan jo egentlig sige, jamen det er måske lige Maria Magdalene, der er på besøg. Fordi Maria Magdalene er faktisk sådan en kærlighedslærings energi ude i universet. Men det skal vi ikke komme ind på her nu. Fordi kærligheden kan guide dig vejen. Kærligheden kan også vise dig, når du er hjemme ved dig selv, når du elsker dig selv. Fordi når du elsker dig selv, så får du også den her kærlighedsfornemmelse i din krop, sind og sjæl. At du ligesom får den her besked om, at du er da godt nok forelsket i dig selv. Du kender selv den her, når du er forelsket i en partner, så vil du gå igennem ild og vand for den her person. Og det vil du også for dig selv, når du elsker dig selv optimeret. Derfor der bliver du kaldt hjem nu her. Du bliver virkelig kaldt hjem for at elske dig selv fra top til tå, uanset hvordan og hvorledes. Og det kan være et problem for rigtig, rigtig, rigtig mange, det her. Men det er det, fuldmånen gør her nu. Som sagt, så kommer de her budskab ned i tråden og være. Og jeg håber på, at du kunne bruge det her budskab til noget. Jeg håber, at du må få en fantastisk god dag. Og kunne du ikke bruge det her budskab, så har du bare hørt på noget godt. Og det kunne jo være, som sagt, om et par dage, at det sagde dig noget. Ellers så kan du
købe dig til et budskab. Her nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi jeg må give det her budskab med, og ønsker jer en fantastisk smuk onsdag. Tak for nu.